Denne podcast er præsenteret af Spar Nord. Hele Næstveds Bank. Under Kurven, Danmarks basketballpodcast. Hej og velkommen til Under Kurven, en dansk basketballpodcast. Det er sådan, at vi nu endelig, efter vi i sidste sæson jo lavede en pilotudgave af programmet her, er klar med den rigtige udgave af Under Kurven. Jeg er Christian Jacobsen og din vært her i podcasten. Med mig har jeg også Michael Hansen, vores faste medvært. Velkommen tilbage. Tusind tak. Ja, hvad har du gået og lavet? Hvad har jeg ikke lavet? Primært arbejdet, holdt sommerferie med mine børn, og så har jeg nyt det ustadige vejr. Jeg har også skovlet lidt vand og alt muligt andet. Så det er jo, hvad man nu får en sommer til at gå med. Så du har ikke lagt ansøgninger ind til at genoptage basketballkarrieren? Nej, der er ikke ringet endnu, men der mangler jo stadigvæk et par på holdet, så jeg kunne godt fristes til at sige ja tak, hvis Thomas og Andreas ringer. Ja, altså backup. Ja, selvfølgelig altid. Velkommen tilbage, Michael. Dejligt at se dig. Tak. Ja. Vi har også en gæst med i dag. Det er Thomas Folkberg. Tak for det. Velkommen til. Tak for at være med. Hvad er det, du egentlig laver inden for basketballsporten? Jeg har jo historisk set lavet utrolig meget, men lige nu er jeg sportschef for Team Fo Næstved, og har ansvaret for sådan den sportslige del af holdet. Så det er det, der fylder hos mig i øjeblikket. Ja, så en god indsigt i dansk basketball? Ja, det vil jeg vågne på at sige. Det har været mange år, både i ligaen, men også dansk basketball. Du har været andet end sportschef for Team Fo, ikke? Ja, jeg har været træner. Jeg har faktisk sågar også været spiller med træner i mange år, og har været både assistenttræner og cheftræner for holdet. Og før det også lidt på Island og lidt andre klubber i Danmark, og med ungdomslandsholdene og så videre. Og hvis jeg husker rigtigt, du var med at vinde den første medalje. Ja, det var jeg også. Som assistenttræner. Ja, det er rigtigt. Ja, bronzemedaljen i 12. Ja, det kan jeg ikke huske. Det er 12, for det var året efter, jeg stoppede. Ja. Det var derfor, de vandt. Ja, det kunne man jo fristes til at sige. Men jeg har faktisk haft fornøjelsen af både at spille sammen med Thomas og blive trænet af Thomas. Ja. Men trods 2 pokalfinaler, jeg selv var med i, jamen, så var det først i 2012 året efter. Jeg stoppede, at man kunne skrabe metallet ind. Ja. Men velkommen til jer begge to. Jeg er rigtig glad for, at I vil stille op i sådan en sommerudgave her, kan man sige, i varmen. Vi tror ind i studiet her hos Will Media, som producerer for os. Programmet, som vi har i dag, er en preseason-udgave af en serie af 11 afsnit, så det er altså den første, som vi udsender her. Det er meningen, at vores podcast her Under Kurven skal udsendes hver måned den 20. i måneden, så det kan du godt allerede nu lige krydse af inde i kalenderen, at det er der, at Under Kurven udkommer, altså en dansk basketball-podcast. Så det her. Så rigtig hjertelig velkommen til. Under Kurven, Danmarks basketballpodcast. Velkommen tilbage her i podcaststudiet. Jeg tænker lige, skal vi ikke lige lægge ud, altså nu her i varmen, der er lidt koldt i koppen og så videre, så en Shagalicious vingummi, var det noget? Jeg må sige, jeg springer over. Du springer over? Ja, det gør jeg. Værsgo til os. Meget sundt. Fortæl mig endelig, hvordan det smager. Shacks slik. Når det er officielt slik. Ej, ellers tak. Det var tak for tilbuddet, men nej. Jeg tror, han skulle have holdt sig til basketballen. Ja, okay, ja. Sådan er det. Og de er meget gode. I den her udgave af basketballpodcasten Under Kurven, ja, så lægger vi ud, altså som sagt, med at snakke lidt preseason, men vi skal også se tilbage på sidste sæson. Vi skal se frem mod den nye, og så skal vi snakke om en ny medieaftale, som har ramt Basketball Danmark, og det er altså i det her afsnit. Sidste sæson, skal vi lægge ud med dig, Hansen? Hvad er din første sådan umiddelbare tanke? Jamen, jeg synes jo, at hvis man kiggede på sæsonen, da den sluttede, så var der jo ikke nogen overraskelse. Bakken Bears blev mestre igen. Kigger man med de lokale briller på, jamen, så havde man jo øjnet en kæmpe, jeg vil ikke sige overraskelse, men det var jo en lidt vild start, af Team Fo fik. Og vi gik jo alle sammen og håbede på, at i år var året, som vi jo har gjort i efterhånden mange sæsoner, men den her gang, der
gå så langt uden at have tabt den kamp, jamen der troede jeg i hvert fald virkelig på, at i år var året. Ja. Og hvorfor tror du så ikke, at det gik sådan? Vi blev luret af Randers, som jo var nogle af de første, der slog os. Hvis jeg ikke tager meget fejl, er det ikke korrekt, Thomas? Blev vi luret, Thomas? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det var, hvad jeg synes, at vi blev luret. Men hvad synes sportschefen? Ja. Nej, det er jo klart. Men det er jo noget, der sker hen over en hel sæson. Det er jo rigtig mange kampe, og i den danske basketliga spiller man mod hinanden utrolig mange gange. Og noget af det kan man sige, at man bliver luret, noget af det også et naturligt leje, man finder i de her kampe her. Jeg synes faktisk, vi havde lidt andre udfordringer hen over sæsonen, som kommer til udtryk. Måske startende faktisk med Randers-kampen. Men jeg ved ikke, om jeg synes, vi bliver sådan luret. Jeg synes også, at vi har nogle ting på holdet, som bliver lidt problematiske for os, som vi ikke formår at kompensere for. Er noget, du vil komme ind på? Ja, det vil jeg gerne. Men jeg synes jo, det er i virkeligheden lyder det jo i dag som en sådan en lille undskyldning på det, men det, at Jacob blev skadet for os, havde en enormt stor indvirkning på holdet. Ja, for han var jo lederen på holdet, kan man sige. Og holdkaptajn og så videre. Ja, og han var den erfarne spiller i et nysammensat hold, og han blev kåret som MVP, og jeg tror, at han spillede halvdelen af kampen i ligaen, så det tror jeg også siger noget omkring, hvor god en sæson Jacob havde. Og spoler man helt tilbage, vil man også se nogle af de kampe, vi spillede og vandt. Vi havde jo altså nogle kampe i overtime og så videre. Det er Jacob, som afgør de kampe også. Ja. Men når jeg siger det, så er det stadigvæk med det forbehold, at vi har et virkelig godt hold. Vi har mange dygtige spillere, så der er en snert af, ikke undskyldning, men forklaring i det. Fordi vi havde simpelthen ikke nok spillere, som i min optik formår at tage over på, at han er væk. Men det er jo også, hvis jeg lige må afbryde en gang, fordi sådan er det jo mange gange, når ens trup ikke er bredere, at det kan stå og falde på en mand, og det er der jo mange sportshold, i hvert fald i basket, Danmark, der gør, og det må vi bare ikke lande ved at sige, at det hænger på en mand. Nej. Men det kan vi da godt hurtigt blive enige om, men det er jo faktum det. Hvis du kigger på alle sportsgrene, når du tager den bedste spiller af, så betyder det noget. Men det var jo ikke dårlige spillere, alle de andre. Kan det ikke også have noget at gøre med, at ligesom i en virksomhed, når lederen er væk, er der så en ny naturlig leder? Kunne det være en af årsagerne til, at der måske også gik noget galt? Ja, det kan det godt være. Men jeg tror også, vi manglede den der naturlige, som tog over. Jeg synes faktisk, at vi havde nogle spillere, som virkelig forsøgte det bedste, de overhovedet kunne. Og det synes jeg var super opløftende, men vi havde ikke nok, som ligesom tog over fra det. Og vi manglede, og det er nok i sidste min ansvar også, at det er konstellationen af holdet, at vi manglede nogle andre brikker. Ja, der var nogle spillere, vi bad om at gøre nogle ting, som de ikke er super komfortable med at gøre. Og det tror jeg er noget af det, der blev et større problem for os, faktisk, end så meget andet i løbet af året. Jeg kunne måske fristes til at spørge. Vi har en ny træner. Det havde vi fra starten af sæsonen. Som egentlig kun var vant til at vinde. Og da vi så begynder at tabe, så taber vi. Så kunne det have været fordelagtigt, at man havde haft tabt nogle kampe, så han kunne have indstillet sig på, at vi også godt kunne have tabt kampe. Fordi at det er jo et aspekt, man også er nødt til at se på, at det var lige pludselig det her, at så gik det ned ad bakke. Ja, men det tror jeg ikke alene er for vores træner. Det tror jeg faktisk er for holdet. Jeg tror rent faktisk på, at en af de bedste måder at lære noget på, det er at få en røvfuld. Og det fik vi ikke, før vi stod midt i pokalen og tabte til Randers. Og det er sådan et halvtræls tidspunkt faktisk, at tabe sin første kamp på i løbet af året. Så det tror jeg, Michael, du har fuldstændig ret i, at det havde ikke været et problem. Tværtimod havde det nok været gavnligt for os, hvis vi havde tabt nogle af de der første kampe. Fordi noget af det der, som kræver et perspektiv, det bliver mere synligt, når du taber. Og det formåede vi ikke at løse. Jeg ved ikke, om det havde løst de problemer, jeg synes blev også problemer til slut på sæsonen, men det havde i hvert fald udstillet, at vi havde nogle ting lidt tidligere, vi skulle arbejde med. Så er sportschefen skuffet? Og i så fald, er du skuffet over egen indsats, eller holdets, eller individuelle? Jeg synes, skuffet er et stort ord i eliteidræt, fordi vi kan gøre alt det rigtige, og så er det bare ikke sikkert, at vi stadigvæk vinder. Altså, vi skal bare huske på, at vi er jo ret mange dygtige spillere og dygtige hold i den her liga her, og mange af os er på nogenlunde det samme niveau. Men hele sæsonen taget i betragtning, så er det pisse ærgerligt over, at den sluttede, som den gjorde. At vi ikke kunne skrive noget nyt på kopperne her, at vi havde en ny medalje hjem. Og noget af det er helt sikkert mit ansvar, og noget af det er vi fælles om os. Så det er, jeg tror, jeg er mere ærgerlig, end jeg egentlig er sådan skuffet.
Fordi jeg synes faktisk også bagved tæpperne, at der var ikke nogen, der på noget tidspunkt slog op i banen. Og det er nok det, jeg er allermest stolt over, men det er ikke det samme som, at du så automatisk lykkes. Og det er nok det, der er min største refleksion over på sidste år. Det er jo ofte sådan, at når man ikke lykkes med sit projekt, så er det træneren, der får skylden, og så fyrer man ham, og så er det ud af vagten, og så finder man en ny overtag det her job. Ja. Team Foghs direktør Andreas Larsen var ude og udtale, at man havde fuld tillid til træneren. Havde det ikke bare været bedre bare at skifte ham ud, og så fandt man nogle flere penge hos det her stærke partnernetværk, og så fik man en verdensklasse træner ind. Ja. Nej, det synes jeg overhovedet ikke. Og jeg synes verdensklasse træner er meget sagt. Vi skal også huske på, hvor vi er henne i hele spillet og så videre. Jeg synes, vores coach gør et fabelagtigt stykke arbejde. Vi var udmærket godt klar over, at da David sidste år kom til, så var det hans første head coaching job. Og det påhviler mig lige så meget ansvar. Jeg tror på, at alle har brug for støtte og sparring og så videre, også selvom man er head coach, til at finde ud af, hvordan fanden gør vi det her. David gør et eminent stykke arbejde, og har også som head coach udviklet sig igennem hele året, men jeg har ikke på noget tidspunkt været i tvivl om, at han ikke var den rigtige, eller han var den rigtige træner for os, fordi det er han. Nu kan man sige, nu har han så også lært at tabe. Så han går jo endnu stærkere ind i den nye sæson. Så med det for øje, så ønsker jeg da også alt held og lykke, og tror også på, som Thomas siger, at det er ikke løsningen bare at fyre en træner. Slet ikke en træner, når vi er i Basketball Danmark. Hvem skulle tage over bare sådan lige? Det var jo så omkring Team Fogh. Hvis man sådan kigger ellers på slutningen af grundspillet, så slutter Svendborg jo af point med Team Fogh med 34 point i grundspillet, og det lykkedes så ikke til Team Fogh at komme videre til semi. Bakken Bears slutter med 30 point på en fjerdeplads. Der er ikke ret mange point, der skiller fra første til femtepladsen. Bakken Bears, de går så ind og tager den alligevel igen. Hvad er jeres refleksioner omkring det? Altså, det kommer ikke bag på mig. Det har vi jo prøvet så mange gange, at der lige er det der ekstra gear. De er formstærke, de er kloge, og de er gode, da det skal være bedre end de andre hold. Der er ikke så meget at sige til det. Erfarne, måske? Ja, det er nok det, jeg vil til lige til. Ja, det overrasker mig overhovedet heller ikke. Jeg ved godt, der var en masse hype omkring, er Bakken ikke, hvor de skulle være, og så videre. Jeg tror, jeg hele tiden har hørt sådan, nej, det kan da godt være, at de ser ud som om lige nu, at de ikke er der, hvor de skal være. Man skal huske på, at de bokser med et lidt andet program også, end vi andre gør. De ved udmærket godt, hvordan sådan en basketball-sæson hænger sammen. Og jeg tror, i tillæg til det, Michael siger, så tror jeg, vi bare skal huske på, at det hold, de har sat sammen, det er nogle meget, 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 meget erfarne spillere. Og når først der er noget at spille om, så er det altså... så har de stået der enormt mange gange før. Men det er også organisationen, der er erfaren og har prøvet de ting mange gange. Så jeg ved ikke helt, om jeg hopper med på den der bølge, der var på et tidspunkt om, at Bakken ikke var, jeg tror stadigvæk, uden at kende indsigt i det, budgetmæssigt stadigvæk et væsentligt spring foran os andre, og det afspejler sig i noget af den erfaring og den kvalitet, som de også har. Så det kom slet ikke bag på mig, at Bakken nok skulle være der, så længe de havnede inden for semifinalerne. Og Svendborg slutter på en førsteplads i grundspillet, og tager jo ikke guldet. Ja. Altså, det har de jo aldrig gjort. Nej, det er de. Ja, jo, har de det ikke. Det har du vundet mesterskab på tid. Har de det? Der er mange år siden, slog de Bakken. I finalserie. Ja. Det kigger vi lige op. Det er rigtigt på. Jeg kan ikke huske det. Nej. Det gjorde de. Men nu handler det jo også om sidste sæson, som vi snakker om her. Hvis man ellers kigger ned, Randers var ret formstærk, også slog jo også Team Fogh, og måske til lidt overraskelse for ikke mindst de mange fans i Arena Næstved, i en pakket arena der. Er der noget andet, I lægger mærke til for sæsonen i Basketligaen sidste år? Er der noget, der er overrasket jer? Er der noget, der kom bag på jer? Holbæk Stenhus, for eksempel? Nej, jeg ved ikke, hvis jeg skal lægge ud, så vil jeg sige, nej, jeg ved ikke, om jeg synes, Svendborg overraskede. Jeg synes, de spillede hårdt, og det havde vi personligt svært ved at have med at gøre. De fik sammensat en rigtig god trup, og fik spillet på en måde, som passede dem helt perfekt. Jeg synes, Randers faktisk endte med at spille, have en rigtig, rigtig god sæson, kulminerende med pokalfinalen,
Jeg tror, mit takeaway fra det er faktisk, at jeg så rigtig mange af de andre hold uden for de traditionelle top 5-klubber, hvor niveauet faktisk hævede sig ret meget sidste år. Og Copenhagen slog også 2 gange i slutspillet på det, men jeg synes, når jeg kigger på både BMS og jeg kigger på Holbæk og så videre, det er kvalitet. Altså, det bliver rigtig, rigtig godt. Men er det så et udtryk for, at basketligaen generelt har højnet niveauet, eller er det de bedste hold, der er blevet dårlige? Nej, mit take på det, nu kan du få lov at svare. Jeg synes, at niveauet generelt er blevet højere. Jeg tror ikke, vi har præsteret meget bedre sammensætninger af holdene, for det er jo top 5, end vi ser lige nu. Så den præmis køber jeg ikke. Jeg synes, at vi begynder at se noget fra den anden del af ligaen traditionelt, som bliver rigtig godt. Jeg er fuldstændig enig med Thomas. Det må jeg sige. Jeg synes også, at det er dejligt at se, at der lige pludselig er andre, der går til stålet og tager fat og angriber opgaven på en måde, hvor det er, at det kan godt være, at de ikke har det samme budget, men trods alt så har de noget hjerte og noget mod og vil bare gerne vinde nogle kampe. Og det er det, der er sjovt ved basketball. Det er jo, at det kan lade sig gøre, hvis man har nogle mennesker, som tror på det. Og jeg er fuldstændig enig med Thomas i, at overraskelsen kommer i, at de her lavere hold, man ikke havde forventet så meget af, de pludselig stepper op og faktisk spiller super flot og fornuftig basket. Og hvad gør det så for basketballproduktet? Altså, vi skal også huske, at basketball i Danmark ikke jo er på det niveau sportsligt som i resten af verden, og heller ikke på, kan man sige, fanskaren, måske publikumstilstrømning osv. Det må vel også være godt for produktet basketball, at vi får en mere lige liga. Mere spændende kampe, og ikke noget er afgjort på forhånd. Men altså, sådan er det jo, og sådan var det jo også i ishockey på et tidspunkt, at der havde vi jo heller ikke så mange fans, og så begynder vi lige pludselig at skabe resultater. Hvad var det? Var det Danmarks U19-hold, der lige har vundet en stor turnering? U18. Ja. Det er jo fantastiske takter, som vil gøre, at basket bliver mere interessant, og jeg kan da kun håbe på, at det smitter af på herre-seniorholdet også, og så at det ligesom stille og roligt slår ringen i vandet, og at det bliver endnu mere populært at se. Ja, og landsholdet er i gang lige nu, seniorlandsholdet, hvis jeg kan tillade mig at sige det, er i gang lige nu med en prækvalifikationsrunde. Ja. Så der er masser af basket. Der er masser af basketball i øjeblikket. Og jeg tror da også bare, i tillæg til de spørgsmål, jeg siger, at jeg tror, der ser vi isoleret ser på ligaen, at jeg tror, det er et bedre produkt. Jeg tror, det er mere interessant. Jeg tror, det er både mere seværdigt, og det er federe ved tilskuer, når vi har den der type kampe også. Det betyder ikke, at der er jo stadigvæk forskel på niveauerne i det, men jeg tænker, det løfter produkter generelt for ligaen. Men jeg er også nødt til at sige, og det kan godt være, det er sådan en indgangsvinkel til det, vi også skal snakke lidt om med den nye tv-sponsorat, så har det altså også en hel del at gøre med den produktion, der er omkring det at vise basketballkampe. Vi er nødt til at have nogen, som kan finde ud af at sælge produktet, så det ikke bliver, hvad kan man sige... filme en tom hal, der er mere fokus på action i spillet og så videre, så der selve produktionen af basketballproduktet fra tv-side af, det spiller en kæmpe rolle for, at det kan blive. Men tv kan vel ikke fylde folk i hallerne? Det tror jeg godt, det kan. Hvis man ser det i tv, så kan man sige, at jeg skal ud og mærke den stemning der, og det er vi jo heldigvis gode til i Næstved, men det kunne rigtig godt blive en større del hos de andre klubber. Vi skal snakke ny sæson, vi skal snakke ny medieaftale og meget mere lidt senere her i Under Kåen. Denne podcast er præsenteret af Spar Nord. Hele Næstveds Bank. Under Kåen, Danmarks basketballpodcast. Vi er tilbage her i studiet, i podcaststudiet og programmet Under Kåen. Med mig har jeg Thomas Folbjerg, sportschef i Team Fogh Næstved, og vores faste medvært, Michael Hansen, tidligere basketballspiller, entusiast og alt muligt andet. Kørelærer. Ja, og kørelærer. Ja. Kørelærer. Ja. Vi skal snakke ny sæson. Jeg kunne godt tænke mig at starte med at snakke om, at basketligaen som udgangspunkt er blevet større, fordi at der er kommet et hold mere med. Fedt. Mega fedt.
Ja, hvorfor er det fedt? Jeg tænker, for ligaen, udvidelsen af det, synes jeg er fedt. Geografisk, nu ved jeg ikke, om du satte navn på, at med vejen, at det synes jeg er fedt også, at de kommer med. Vi får et hold med den geografi på dem. Og som jeg startede med at sige, så har vi jo for vane herhjemme, vi spiller mod hinanden rigtig mange gange i løbet af året. Og det der med at få nogle andre at spille mod os, det synes jeg er mega godt. Og så vil jeg bare sige, jo flere klubber vi har, som melder sig ind i forhold til at deltage i den her kontekst, det ser jeg som en styrke. Det kan vi kun blive bedre af. For man kan jo sige, at basketligaen er jo anderledes end i andre sportsgrene kendt i Danmark om, at ligaen er der jo ikke en nedrykning fra. Det er de samme hold, der også stiller op næste år. Man har ikke det her nedrykning. Så nu kommer der et hold mere med. Det betyder også flere kampe. Er der en begrænsning for, hvor mange man kan være? Ja, det kan da godt være, der er det. Men jeg synes ikke, vi er nået den overhovedet. Jeg synes, der er kvalitet i det, vi spiller mod. Og det synes jeg er det vigtigste. Så nej, der er der nok en grænse et eller andet sted, der ligger derude. Men jeg glæder mig pisse meget til, at Vejen er med i ligaen næste år, og det projekt, de arbejder med. Grænsen er vel, hvis det er, at vi er repræsenteret i hele Danmark, og at der er flere hold i samme hvad kan man sige, region, det er jo fedt nok med lokalopgør og så videre, men begrænsningen kommer vel først, når vi over på den anden side af 18 år. Ja, det tør jeg sgu ikke sætte tal på, men jeg synes, det er fedt, de er med, og det bliver... Jeg ved, de har arbejdet for det i mange år på noget til, så det er super godt. Nu følger du med i andet end i ligaen. Jeg tænker også, du spotter de talenter, som kan udvikle sig og komme op og spille liga fra første division, eksempelvis. Hvad er BK Vejen for et hold? Hvad skal man forvente? Altså, vi kender dem jo ikke, hvis vi kun snakker liga. Nej, men jeg har faktisk ikke lige nu i skrivende stund, de fleste hold jo stadigvæk ved at announce, hvordan sætter trupper, og hvordan sætter hold ud, og så videre. Og det er jo med det forbehold, som er. Bakken Bears hentede en spiller derfra sidste år, midt i sæsonen i Tucker, og nu må vi se, hvor han er henne, men om han skal tilbage, det ved jeg ikke, men det giver det i hvert fald en indikation på, hvor de er henne. Og også et hold, som har haft importspillere også i første division. Så det bliver spændende at se, hvad de får sat sammen, og det kunne også sagtens være en klub, som kunne tiltrække nogle spillere fra forskellige andre steder, som måske ikke helt har fået den mulighed og den chance, de drømte om til det. Så jeg tror da, med den respekt også, det kræver at være oprykkerhold, fordi det er noget andet at skulle spille liga en første division over en hel sæson også. Så er der nok også noget, de skal vende sig til, men forventer et hold, der er super uimponeret af at komme op og spille på det niveau, fordi det har de nogle spillere, som har prøvet før. Jeg har jo en lille sjov historie om Tuckers far. Ja. For han har jo faktisk prøvetrænet i Næstved en gang. Nå. Det var ikke klar. Det var jeg klar. Nej, tak Tucker. Ja, det var. Han lånte et par shorts for mig. Det har jeg aldrig fået tilbage. Er det rigtigt? Ja. Det må du snakke om, når vi tager til Vejen og ser basket. Ja. Så nej, men det bliver mega fedt, og jeg er sikker på, at vi får sat et hold sammen, som også nok skal konkurrere. Og nu siger du, at mange hold ikke har fået sat sig endnu. Der er i hvert fald ikke navne på alle spillere på alle hold endnu. Hvor langt er du nået i arbejdet der, Thors? Jamen, lige sådan i skrivende stund herfra, så er vi stort set færdige. Det er ikke alle, vi har announceret endnu, men vi er stort set færdige. Vi har lige en enkelt en, som vi stadigvæk arbejder på at få lukket. Eller så er vi ved at være der og være klar til at skulle i gang med at træne. Og det kan jo være, når den her podcast udgives, at vi netop har lanceret det sidste navn. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, Thomas, hvornår begynder de at lande i Danmark, og hvornår begynder de at rende rundt over i Næstvedhallen og så videre? Ja. Jamen, de er faktisk allerede landet nu her. De kommer jo typisk ind her medio august. Ja. Jeg tror, jeg har gået meget gældende på tværs af ved Bakkens spillere var her i slutningen af juli, fordi de har noget kvalifikation i Europa og så videre. Vores kommer her medio august. Vi starter den 25. september i år, og vi plejer gerne at have de her 5-6 uger af preseason, inden at vi går i gang. Så de er ved at komme i den uge her. Nogle kommer lidt tidligere, men hen over en uge plejer de fleste at komme til her.
hvordan forbereder man sig? Altså, når nu man kan sige, at man afslutter en sæson, og enten så har vi drukket gravøl, eller også har vi drukket champagne. Hvordan forbereder man sig som sportschef? Hvad er det for nogle processer, der går i gang, når sæsonen slutter? Altså, jeg tænker, der er jo nogen, man skal forlænge med. I Team Fo har man forlængt med nummer 7, David Jean-Baptiste. Det kan vi selvfølgelig komme tilbage til at snakke, hvorfor har man så gjort det. Men der går nogle processer i gang. Kan du ikke prøve at forklare, hvad er det, der sker? Jo, det vil jeg gerne. Jamen, jeg tror, det der er det vigtigste for os, når sådan en sæson slutter, især som den har været i år nu her, det er, at vi får evalueret. Det er altså, hvad er egentlig gået godt, hvad er egentlig gået skidt. Jeg tror ikke så meget på, at vi alene kan gøre en sæson op på resultaterne. Det er selvfølgelig en indikator langt hen ad vejen, men vi kan sådan set have gjort rigtig mange ting rigtig godt i løbet af året, men resultaterne er ikke helt fuldt med. Og det er jo bare naturen, når man har andre hold, som også rigtig gerne vil vinde, at så er det sådan, det er. Så det vi egentlig starter med, det er altid at evaluere. Og vi har sådan en ret tydelig filosofi på, hvordan vi gerne vil spille med Team Fo Næstved. Hvordan vores udtryk skal være, hvad det er, vi gerne vil være kendte for, hvad det er, vi rekrutterer efter. Og det starter vi med at sige, det der, vores ideal, det vi gerne vil opnå, hvordan er det egentlig, hvordan har det kommet til udtryk? Hvordan har det sat sig, det vi gerne vil være kendt for og gode til osv. Og så på bagkant af det kommer der nogle findings, der kommer nogle ting, som vi finder ud af, var det så rigtigt? Har vi set noget forkert? Har vi gjort noget forkert i løbet af året? Hvad har vi gjort godt? Hvad vil vi gerne blive endnu bedre til og endnu tydeligere på? Og der ligger masser af læringer, som vi bruger faktisk en hel del tid på at sikre på, at vi får talt igennem og forsøger at gøre bedre til den kommende sæson. Og derefter så begynder vi jo at kigge på og sige, hvad har vi af eksisterende aftaler? Hvem af dem, der var der sidste år, vil vi gerne have igen? For mange af dem, nu siger jeg heldigvis, er det jo slet ikke realistisk, at vi kan holde på dem i år 2. Der er også nogle af dem, hvor det er realistisk, og hvor hvis interessen er gensidig, så arbejder vi frem mod det. Du pegede selv på Dave nu, som en af dem, der kommer tilbage næste år. Det var en prioritet for os at se, om vi kunne få Dave tilbage. Så det er jo det, vi kigger ind i. Og når vi så ligesom har det indtryk af at sige, hvad har vi allerede? Hvem har vi på plads? Hvem kunne vi godt tænke os at forsøge at forlænge med? Så går hele spillet i gang med at finde ud af, hvor mange pladser har vi så? Og så åbner vi op i det helt store marked for at finde ud af, hvad det er. Og det er en lang proces i det. Men rejser du verden rundt? Du er i USA hele sommeren, eller hvordan foregår det der rent praktisk? Ja, det kunne være fedt. Det kunne være rigtig fedt. Nej, det er ikke sådan, det er. Nej, det er ikke sådan, det er. Vi har et agentnetværk, tror jeg, på omkring 250 agenter på tværs af hele verden, som vi er i dialog med hver eneste sæson. Omkring, hvad for nogle spillere, der er derude, hvem der er tilgængelige, hvem der er inden for de lønrammer, vi kunne tænke os, eller vi har, hvem der så kunne være interesseret i det. Vi kigger faktisk altid indledningsvis også på de danske spillere, hvem kunne være interessante for os at gå efter i den kommende sæson, og finde ud af, hvor er de henne i markedet. Og når vi ligesom har været igennem det, så begynder vi at kigge mere på den udlandske del af truppen. Og der har vi altså et ret stort netværk. Og det er forhandlinger, der starter i maj måned. Men jeg tror jo realistisk set, så er der jo ikke ret mange aftaler, vi lukker før tidligst midt juli. Fordi at det er bare det er forhandling, der jeg tror, 80% af alle kontrakter i basketballverdenen er lidt oppe i luften hvert år. Så der er mange mekanismer i gang med alle dem, der tror, de skal NBA, og når de ikke skal det, så skal de måske noget G-League, og hvis de ikke skal det, så skal de til noget Europa. Og så er det alle de større ligaer, som kigger lidt, og deri finder vi vores niveau på et tidspunkt. Men det, der er vigtigt for os, det er, at vi holder nogle gode relationer med de her mange agenter, og de spillere, som vi taler med undervejs, fordi vi kan godt tale med nogen i maj-juni, og der er de ikke klar, men det er de i juli måned til det. Så det er et stort arbejde, der går i gang derefter. Så du får ikke en lufthavn at se med en masse YouTube? Rigtig meget film i det. Og, men det er faktisk meget sjovt. Jeg ser meget lidt af YouTube og alle de der ting. Vi har rigtig mange sådan datasystemer og så videre, og det er faktisk der, vi starter, eller jeg starter, med at sidde og kigge på, hvordan ser tallene ud, statistikkerne, effektiviteten og så videre. Og hvis alt det ser godt ud, så kan vi begynde at se lidt video på det, ikke? Men jeg har rekrutteret nogle gange, hvor vi tænkte, highlight-filmen, det er fandme det, vi går efter. Og så skal man aldrig huske, det er de der 3 bedste minutter i hele sæsonen eller hele karrieren. Ikke? Ja. Så det kan være svært. Det har vi da før prøvet.
Og vi har kigget på de her ting. Det kan jeg da huske, det har der været en del af at kigge på de her ting, hvor der var nogen, der havde et fantastisk highlight-bånd, og så kom de, og så kunne det godt være, at de kunne springe ud af arenaen, hallen, men de kunne faktisk ikke have nogen basket for det. Det vil jeg da gerne være fuldstændig ærlig omkring, og der har vi også udviklet os, at vi har... Der var en gang, hvor vi fik VHS-bånd tilsendt, så begrænser det lidt, ikke? Så kom YouTube, så kunne vi begynde at kigge derfra. I dag har vi nogle platforme, som globale platforme, hvor vi kan gå ind og se alle spillernes statistikker, og faktisk bryde det ned, så vi får små clips på de der forskellige ting, vi gerne vil se. Og så der er, på den måde er der rigtig meget film i det. Så du har haft travlt? Jeg har haft rigtig meget travlt. Derfor du ikke er så brun? Ja. Jamen, jeg har faktisk været 14 dage i Kroatien, men jeg skal også passe børnene lidt, så det er nogle rigtig tidlige morgener og nogle rigtig sene aftener. Ja. Og så indimellem forsøger lige at kigge efter familien. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, Thomas, fordi det her med at finde de rigtige spillere, og du har en bred vifte, og den stille og rolig, så er der nogen, der forsvinder, fordi de får kontrakter andre steder, som har en lidt bedre økonomi. Men hvor er man henne sådan i feltet, når man kigger, når man siger puljen, altså hvor mange vælger man fra? Ja, det var et fandme godt spørgsmål, Michael. Jeg tror henover, altså helt fra maj måned til nu, det er flere tusind spillere, vi har fået tilsendt, eller vi har fået præsenteret som muligheder. Og det er jo alt fra håbefulde unge, som aldrig rigtig har et eller andet til spillere, som er langt over, skulle jeg til at sige, erfaringsdato, ikke? Men det, der er med os, det, vi er ret tydelige på, hvad vi gerne vil gå til. Ja. Og det betyder faktisk, at selekteringskriterier bliver ret præcise. Men hvor mange henvender sig til dig? Til mig? Ja, altså som du ikke... Altså, forstå mig ret... Du kigger på nogen, men hvor mange kommer og siger, hey, Telefon Næstved, jeg vil rigtig gerne spille. Men de kommer jo, det der jo også er sket som en udvikling, det er, at de fleste spillere, også danske spillere, har agenter nu. Okay. Så agenterne henvender sig i en lindstrøm, konstant, og det er jo fra nu af og til slutningen af næste sæson, og så kommer de konstant med det, ikke? Og det er jo det her sådan marked, hvor vi henvender os på nogen, og de henvender sig med rigtig mange muligheder. Så der er rigtig meget i det, hvor vi også tænker, det er ikke relevant for os. I det, og vi spørger os nogle gange på noget, som slet ikke er relevant for dem. Men det er derfor, det er en lang proces at finde frem til, hvem er de rigtige spillere. Og en ting er jo super taknemmeligt, når vi sidder og kigger på papiret, så skal vi også finde nogen, som vi mener har den rigtige indstilling, som vi mener vil kunne begå sig i Danmark, som vi mener vil kunne vil indgå i den måde, som vi er på, at det vi værdsætter. Vi vil gerne vinde. Og man kan faktisk være en nok så dygtig basketballspiller. Det betyder ikke nødvendigvis, du har det mindset, som vi ønsker. Og det er faktisk noget af det sværeste i hele den der proces. Nu snakker du danske spillere, det kigger du på først. Ja. Er det blevet sværere, i og med at de også har fået agenter, de her danske spillere, er det sværere at fastholde de danske spillere i Danmark, og er det sværere at tiltrække dem til provinsen, som jo for eksempel Næstved er? Hvad er det, de gerne vil, de danske spillere? Mens du lige tænker dig om, så kan jeg jo kigge på den gang, at jeg var spiller. Og der kunne jeg bare se, at der var jo ikke lige så mange amerikanere, eller hvad det nu engang var. Men der havde vi det jo rigtig, rigtig svært med at tiltrække danske spillere til Næstved, fordi at Næstved lå, hvor det lå. Det kunne godt være, at vi havde en spændende træner. Det har vi i den grad haft mange gange. Men den der togtur 4 gange om ugen til Næstved og tilbage igen, den var man sgu ikke meget for. Så det var i hvert fald det, vi boksede med i de tidlige år. Mm. Ja. Og altså, det er jo meget sjovt, hvordan vi diskuterer. Svendborg ligger jo endnu længere væk, så det er jo, der kan man også sige, togturen længere væk, eller hvad kan man sige, endnu længere væk end den del af det. Jeg tror, nu kan jeg jo tale ind i min egen som ung træner, boede på Island i 2 år og trænede, det var mega fedt. Det var sådan lidt nogle sabbatår også, så det var en mulighed for sådan at komme ud og opleve den store verden, samtidig med, at man lavede det, man elskede. Og der tror jeg, at den der sådan generelle globalisering, vi ser, det ser vi også på basketballverdenen. Rigtig mange af vores danske spillere, både college, men rundt omkring i Europa også, særligt Spanien, er der faktisk rigtig mange af vores danske spillere, som tager til. Og det tænker jeg jo, det kan jeg sådan set godt forstå. Jeg tvivler på, at pengene er markant bedre, end de er herhjemme. Nogle af de niveauer er bestemt heller ikke bedre, end de er herhjemme. Men jeg kan godt se det fede i at spille i Spanien, og være i Spanien, og bo på den spanske sydkyst, samtidig med, at jeg spiller basketball.
det er da totalt fedt. Det kan jeg sgu da sagtens se men i det. Så er der nogen, som er så dygtige, at de spiller på nogle helt andre niveauer. Men den der strøm af spillere, som kommer ud, det hænger også sammen med, at nogle af de klubber dernede fra også begynder at få øjnene op for, at der er så rigtig mange talenter i Danmark, og begynder at hente dem tidligere og tidligere. Så jeg tror, vi ser oplever en større strømning ud af landet. Sammenvis kan man sige, at der jo også, vi har haft nyt godt af, at der har været europæere, som synes, det kunne være fedt at prøve at komme til et andet land, og blandt andet fra Holland og så videre, synes det kunne være fedt at prøve at komme til Danmark og spille basketball. Det har vi jo så til gengæld nyt godt af. Men jeg tror også, vi har det, for at tale ind det, du siger, Michael, det der er noget togtur, der er noget pendlerdel i det, og afhængig af, hvor man er henne i sit liv, så er det enten nemmere eller sværere at pendle. For at få det optimalt ud af vores setup, som vi har det i dag, med fuldtidstræner, fuldtidsprogram osv., så træner vi et sted mellem 5 og 7 dage om ugen. Det går vi altså ikke på kompromis med. Så skal man jo nærmest bo i byen, jo. Præcis. Så vi vil rigtig gerne finde nogle spillere, men vi har også noget, hvor vi siger, det går vi ikke på kompromis med, fordi det ultimativt handler om, det er at stykke et hold sammen, som vi tror på har muligheden for at vinde. Der er masser af danske spillere, som kunne spille for os, og som er virkelig gode og vil kunne spille altså uden problemer for os. Men der er noget i den der konstellation af, at vi vil gerne, vi træner, som vi gør, for det tror vi på, at der skal til for at konkurrere med de bedste i ligaen. Og det betyder også, at den der pendlertur eksempelvis, den kan sgu være lidt svær. Så derfor vil vi gerne have, at folk flytter herned og har mulighed for det. Det er jo ikke muligt at have styrketræning i fællesskab om morgenen, og så eftermiddagstræning, og så pendle frem og tilbage. Så kan det jo godt være, hvis man studerer, eller et eller andet, man så kan pendle den anden vej. Men man har sin base hernede, fordi når vi er færdige med at træne klokken 9 om aftenen, så er der altså halvlangt, hvis det er til København, eller Nordsjælland, eller hvor dalen det nu er henne. Ikke? Så vi mener selv, vi har nogle rammer omkring, at vi gør det muligt, men det er klart, det er flere ting, der skal hænge sammen, for at vi får det mest ud af det. Men vi går bare ikke på kompromis med, at vi er her for at få nogle flere årstal på de der kopper der. Og det er altså det, vi gerne vil. Det er ikke garanteret, at vi gør det, men vi er et sted nu, hvor vi har nogle ting, vi går på kompromis med. Og det er noget af det her blandt andet. Der er jo så mange, som vil skyde os i skoene. Vi kunne bare tage nogle lokale talenter og udvikle dem og så videre. Og vi har jo også lokale drenge på mandskabet. Hvordan står det til med talentudvikling? Jamen, det er jo en fed ting. Altså, hvis man så skal tage nogle af de lokale drenge, der bor her i forvejen? Jeg synes jo, nu har vi Lukas med i år. Det er rigtigt, vi har ikke mange, som spiller 25, 30, 40 minutter for os. Det har vi ikke. Store forhåbninger til Lukas. Gjorde det vanvittigt godt sidste år. Han er stadigvæk meget ung. Gjorde det rigtig godt sidste år. Store forhåbninger til, at han kommer ind og udvikler sig endnu mere i år. Derudover så har vi også 3 andre unge danske næstveddrenge på holdet, og det synes jeg sådan set er ganske fint ud fra en trup på en 13-14 mand, at 4 af dem er fra byen og vokser op her og spiller første division og så videre på det. Så det vil vi da rigtig gerne. Det er jo ikke... Jeg har Team Fogh Næstved, vi har en moderklub, som gør et fantastisk stykke arbejde i at forberede nogle af de her spillere på det også. Og det er jo det, vi nyder godt af i samarbejdet med dem. Og glæder mig til, at vi næste år har en Frederik med, og vi har en Sebastian med, Kalle der tilbage igen også. Det bliver rigtig godt. Men derfra til, at det så er mange minutter, det er klart, det er et andet skridt. Og det er noget af den udvikling, vi virkelig forsøger at sætte på. Men de unge drenge der, de får jo også en bedre træning ved at træne med nogen, der er bedre end dem. Ja, det er jo nogen vil sige, ja, det er jo fint, du træner skide godt, du skal jo spille en masse minutter. Vi vælger at sige, du får nok ikke et træningsmiljø, der er meget bedre end det, du ser her. Og det er Lukas nok også meget godt bevis på, at den vej kan man sagtens gå. Man kan også godt gå den anden vej og sige, jeg skal spille rigtig, rigtig mange minutter på det her. Det er det, jeg tror på er den rigtige for mig. Jeg håber, vi kan lande et sted, hvor det er sådan en balance i det. Og i særdeleshed med Lukas, som jeg har nævnt nogle gange nu, at kan arbejde sig mere ind i det. Men jeg tror også bare, at vi skal huske på, at det niveau, som de her drenge, de spiller på, når vi spiller for de 5 øverste hold, det er altså rigtig, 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 rigtig godt. Og der er ikke specielt mange, som går ind som en 17, 18, 19-årig, og bare dominere på det niveau. Så kan det godt være, det er en af de klubber i Spanien, som tager fat og siger, skulle du ikke tage at komme herned i stedet for, ikke? Fordi de spillere, vi får udefra, de er dygtige. Lige nu tager vi et kort break. Vi er straks tilbage med mere Under Kurven.
Under Kurven, Danmarks basketball-podcast. Velkommen tilbage til Under Kurven. Vi har lige snakket klargøring til ny sæson. For lige at runde den af, Thomas, så har man har kigget lidt på, hvorfor blev det David Jean-Baptiste, som man forlænger med? Fordi David er pissegod. Ja. Og en pissegod fyr. 16,5 point i gennemsnit per kamp. Ja. 3,7 rebounds, 3,2 assist, 1 steal per kamp. Ja. Skudprocenter, 45,9 for feltet, 40,2 fra træeren og 80,8 for straffe. Og alt det der er jo vigtigt. Det er jo åbenlyst. Men det, der er endnu federe ved Dave, det er den person, han er, og det, han giver til holdet, det, han giver til omklædningsrummet. Han er en super fed fyr at være omkring, og han gør andre mennesker omkring sig bedre. Han er en leder. Han har det mindset, som vi gerne vil have. En, der går forrest, og det var det, jeg forsøgte at sige tidligere også, at godt være, at tingene ikke lykkes, men der er forskel på at stadigvæk knokle på, og så slå op i banen. Jeg har ikke set David slå op i banen en eneste gang i al den tid, han har været. Altså, udover hans statistiske bidrag, så roser Andreas Larsen ham faktisk også i en udtalelse, som har været i medierne. Han siger her, han møder op hver eneste dag med et positivt mindset og en unik mentalitet til træning og kamp. Det største smil. Ja. Ja. Så det menneskelige aspekt er jo også vigtigt for at... Nå, men det mener jeg, og det er jo ikke, altså det er jo ikke badminton det her. Man kan jo ikke, altså du kan være nok så god over det største røvhul, og det der ikke noget, det påvirker ikke nogen, men det gør det altså i holdsport. Så du skal bare, jamen det er det bare. Du kan have en enkelt spiller, som er sådan lidt sådan, der dræner lidt energi, ikke? Som ja, og det er han den diametrale modsætning af. Og det, jeg vil bare sige, de år, hvor vi har været så heldige og så gode at vinde noget, der har vi ikke haft den der type personer på holdet, som trækker energi, som fjerner energi. Der har det været nogen, som orienterer sig mod helheden i det, og forstår, at der er ikke nogen, der kan vinde noget alene i det her. Så jeg skal gå og spille badminton eller andet, ikke? Og det er han indbegrebet af. Er han profiløn på Team Fo-mandskabet i år? Jamen, det er sjovt, jeg blev spurgt om det der hver eneste år. Jeg vil det er sådan noget, vi kan. Ja, det er skide godt. Jeg vil jo hellere have en 5-6 spillere, der scorer i stedet mellem 10 og 14 point per sæson, end jeg vil have en, som scorer 27. Så det er tilbage til det der med, at vi er blevet ret bevidste omkring, hvordan vi gerne vil bygge det her op. David kunne sagtens løfte sine statistikker til det kommende år, det gør han givetvis også. Men jeg håber, vi står tilbage og siger, at David, han var med mig var en vigtig del af holdet, og det er holdet, der har været det væsentligste i det her. Fordi ellers så tror jeg, vi står tilbage med en sæson, hvor vi har sagt, ja, der var jeg også ærgerlig over det, ikke? Fordi det er holdet for os, som skal være det vigtigste. Og Hansen, i et senere afsnit, så kan vi jo kigge tilbage, når vi lige kommer lidt i gang igen og har set de her drenge på banen, kan vi jo snakke om og sige, hvad er der nogen, der stikker ud, eller? Og det er der selvfølgelig, og dem glæder vi os også til at præsentere i løbet af sæsonen. Ja. Selvfølgelig er det. Vi har fået en ny medieaftale. Basketligaen, Emil Bøtker, vores direktør i Basketligaen, har lavet en aftale om en ny medieaftale. Det er jo sådan, at vores kampe har været vist på de her Flow TV-kanaler, eller Flow TV-kanalen, som hedder Sport Live, som ligger på både Wow, Allente, UC, alle de her platforme, har vist udvalgte kampe. Men man har også haft en streamingstjeneste via JFM Play, hvor alle kampe er blevet vist med kommentator på og en enkameraproduktion. De rettigheder er nu solgt, så man fortsætter stadig med Sport Live, men man flytter altså fra JFM Play til Ekstrabladet.dk. Når jeg fortæller det, og det har været i medierne for ganske nylig, hvad tænker I om det for dansk basketball? Kæmpe medie. Måske et af Danmarks største medier. Alle kender Ekstrabladet. Så må ikke, at de skal være med til at løfte, og når du har et af Danmarks største medier, medieplatform til at kunne promote produktet, jamen så kan det jo kun blive et win-win for basket og for Ekstrabladet. Får vi flere fans? Er der flere, der kommer til at se basket, fordi vi er kommet på Ekstrabladet? Det håber jeg. Det kan vi alle sammen håbe. Nå, men jeg er fuldstændig enig med det, du siger. Jeg tænker, det er jo en eksponeringsplatform, som er stor, kæmpestor.
Og de fleste kan finde Ekstrabladet. Ja, og sådan ud af, jeg ved ikke, hvad aftalen indebærer, men jeg kunne også have en forhåbning om, at der måske var lidt flere skrevne nyheder omkring det i den forbindelse. Og så en ting af streamingen er det ikke, og der er det jo en kæmpe platform, som forhåbentlig hjælper med at eksponere den her fantastiske sport. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at for dig som seer og basketballfan, så vil vi gerne rigtig meget tættere på. Det vil man også hos Team Fo, fordi fra kommende sæson lancerer vi Team Fo TV. Det vil sige, at live efter hver kamp i Basketligaen, så kan du se med live på vores sociale medier og følge med i, hvordan gik det så lige der. Der er reaktioner fra sikkert både sportschefen, fra vores ekspertkommentator, eller fra spillerne og coach osv. omkring vores kampe. Så det er altså noget nyt, vi begynder på. Så du kan godt glæde dig til, at vi skruer lidt ned for nogle ting, men op for det sportslige hos Team Fo. Med det, så er vi faktisk nået til vejs ende. Tusind tak for dit besøg, Thomas. Dejligt at se dig, Thomas. Tak fordi jeg måtte være med. Og husk nu, du ringer bare. Jeg ringer bare. Jeg mangler lidt. Vi kan lige tage sammen her efterfølgende. Og tak til Michael Hansen. Selv tak. Kommer du igen næste gang? Det lover jeg. Ja. Næste udgave af Under Kurven udsendes den 20. i næste måned. Jeg er Christian Jacobsen. Tak fordi I kiggede med. Denne podcast er præsenteret af Spar Nord. Hele Næstveds Bank. Under Kurven, Danmarks basketballpodcast.